kræver stor indlevelse af spillerne, men man behøver ikke at være erfaren rollespiller for at prøve det, bare man kan fortælle en god historie. Det eneste minus ved Werewolf er egentlig bogen selv. Den er både sjusket og en lille smule rodet lavet, og illustrationerne er, som man tit ser det i rollespil, nærmest amatøragtige. Men alligevel er Werewolf et af de bedste spil, der er kommet i lang tid. Her skal vi nu over til Sega og Nintendo. Begge de to spilfirmaer, de to konkurrenter, har lanceret et stykke tilbehør, som skal udvide oplevelsen af spillene. Det drejer sig om plastikgeværer, der skal bruges i stedet for det sædvanlige joystick. Nintendos hedder Super Nintendo Scope og er altså kun til 16-bits-boksen. Geværet tilsluttes via joystick port 2 og sender så infrarøde stråler til en modtager, man stiller oven på tv-apparatet. Geværet fra Nintendo virker solidt lavet, og der følger 6 spil med. Alle 6 er meget traditionelle skydespil, uden de store overraskelser. I Blastoise A skal man ramme og dermed fjerne farvede blokke, i hvert fald dem, der er i vejen. Målet er, i sædvanlig Tetris-stil, at danne ubrudte linjer i bunden, som altså her er højre side. Blastoise B er også efter Tetris-opskrift. Her skal man ramme farvede kasser, så de vender sig og får den farve, man har brug for. Målet er, at 3 og 3 er sammen i samme farve, men ikke alle kasserne har flere farver at byde på. Mole Patrol foregår i et månelandskab, hvor man skal ramme muldvarpelignende væsener, der kigger op af de mange kratere. Men det er ikke nok bare at skyde på alt, hvad der rører sig. Det er nemlig kun de blå muldvarpe, der skal nedlægges. De lyserøde er venligt sindede, og det trækker fra på pointtavlen, hvis man er for hurtig på aftrækkeren og rammer en af dem. De 3 andre spil har samme overskrift. Det første har undertitlen Intercept. Her skal man i et ørkenlandskab ramme missiler, der flyver forbi. Det gælder om at beregne afstand og hastighed, hvis man vil sørge for, at de bliver uskadeliggjort. I Engage er man selv oppe i luften med masser af fjender, der både flyver direkte imod en og i samme retning. Det gælder selvfølgelig om at ramme, og man har en radarskærm til hjælp, men det går stærkt, og det er svært. Endelig gælder det i Confront om at ramme rumskibslignende fartøjer fra jorden. Segas gevær hedder Sega Manasseh, og det fungerer på samme måde som Nintendos, men det er ikke helt så robust fremstillet. Der følger også 6 spil med, og de er til gengæld en hel del sjovere end dem til Nintendo Scope. I Ready Aim Tomatoes er skytset noget så fredeligt som tomater. Det virker faktisk lidt vanvittigt at stå med et meget professionelt udseende våben på skulderen, og så rent faktisk kun skyde med tomater. Men grafikken er sjov, og der er både mystiske væsener og bomber, der skal tomatrammes. Frontline er så lige det modsatte. Et regulært krigsskydespil uden dikkedarer. Det hele skal ordnes. Tanks, pansrede vogne, helikoptere og fly. Og det må vist være en scene fra Golfkrigen, for der er nærmest trafikkaos i denne ørken. I Space Station Defender skal man ramme væmmelige væsener fra en fjern planet.
De ankommer i underlige containere, og pointen er, at man hurtigt mister overblikket over, hvilken container, der først åbner sig. Og hvis man venter blot en anelse for længe, skyder væsenet selv, og man har ikke uendelig ammunition. Whackball er et sjovt gammeldags spil, hvor man med en kugle skal dirigere en anden rundt, så den rammer felter på væggen, og meningen er selvfølgelig, at man til sidst og hurtigst muligt rammer dem alle. Rockman's Zone er det mindst spændende. Man bevæger sig langsomt hen ad en gade, og i vinduerne dukker forskellige forbrydere med skarplatte våben op. De skal skydes, men der er selvfølgelig mange uskyldige, der blander sig, og dem skal man holde sig fra at skyde. Shoot! Shoot! Sjovest og mest nervepirrende er Pest Control, hvor man skal forhindre en mængde ulækre biller i at æde en kage, der ligger på et køkkengulv eller et bord. Problemet er, at man ikke kan se hele området udenom, så man skal hele tiden afsøge det, og der er biller på vej fra alle sider hele tiden. Nintendo Scope 6 og Sega Manager er dyrt ekstra legetøj, men det er sjovt, selvom spillene, der hører til, altså ikke er særlig omfattende. Her skal vi nu over til Pixels, som er med for sidste gang her i foråret. Velkommen til Pixels, som i dag er fyldt til randen med flotte og skægge billeder og tegnefilm lavet af seerne. Vi starter med Uffe Poulsens historie om Jesper og hans hurtiggående sæbekassebil. Peter Kjærby Sørensen har malet 4 meget flotte og gennemførte billeder med temaer fra eventyr og science fiction. Heine Engelbrechts Lille gåmand viser, at man kan lave effektiv animation med helt enkle midler. Bo Jensen